Hej, jeg hedder Maj Johus, og jeg vil igen skabe noget fokus omkring arbejdspassioner. Og det vil jeg, fordi de er så vigtige, og fordi de er så vidunderlige, og vi vil jo alle sammen rigtig gerne arbejde med det, vi allermest brænder for. Men kan vi altid stole på de her arbejdspassioner? I jagten på at finde det helt rigtige, der kan vi faktisk godt snyde os selv. Vi tror, og vi fornemmer, at nu er den der nok, og det er det her, jeg brænder for. Men i virkeligheden, så er det måske noget andet. I virkeligheden ligger din ægte passion nedenunder den, du tror, der er den øverste. For nogle år siden, der arbejdede jeg på et projekt, som jeg synes gav virkelig stor mening og var meget værdifuldt for mig. Så meget, at jeg blev mig på banen, da muligheden bød sig igen. Men på en eller anden måde var det bare ikke helt det samme. Jeg fik ikke sådan den samme gode fornemmelse. Og så opdagede jeg senere, at det hang sammen med, at på det forrige projekt, der havde jeg arbejdet sammen med nogle mennesker, som var virkelig dynamiske og energiske, og vi havde et godt udviklingsarbejde. Så det var en stor opdagelse for mig at finde ud af, at i mit fremtidige arbejdsliv, der skal der indgå en eller anden form for samarbejde med andre mennesker. Et andet eksempel er en af mine kunder, som satte ledelse sådan helt øverst på passionslisten. Han vidste ikke rigtig hvorfor, men sådan havde det bare været stort set hele hans arbejdsliv, og det var ligesom det, der havde taget den naturlige udvikling i hans karriere. Efter at have gennemgået The Passion Test Business, så fandt han ud af, at han faktisk overhovedet ikke gad ledelse på den måde. Han var overhovedet ikke interesseret i personaleledelse, men det han var interesseret i, var udvikling og også at være en af beslutningstagerne. Det var stort set som en åbenbaring for ham. Og egentlig også for hans arbejdsplads. Og sammen så fandt de løsninger på, hvordan de kunne fortsætte deres samarbejde, så begge parter var tilfredse. Så nogle gange så ligger der altså de her ægte arbejdspassioner sådan lige et lag dybere, end dem vi tror, der er de rigtige. Og det er super værdifuldt at være nysgerrig på. Fordi det er jo her, de rigtige ægte arbejdspassioner er. Det er jo der, hvor vi skaber de bedste resultater, og vi føler den største arbejdsglæde. Så husk det.